I denne video vil vi vise, hvordan du kan lave en låneaftale med LegalDesk. I dette eksempel vil vi lave et familielån, men proceduren vil langt hen ad vejen være det samme for en erhvervslåneaftale. Du starter med at finde dokumentet i menuen. På dokumentsiden kan du læse mere om låneaftalen, herunder hvad du skal være opmærksom på, og hvordan du gør den gyldig. Når du er klar til at begynde dit dokument, trykker du Start dokument. I dette eksempel vil vi lave en låneaftale mellem Peter og hans søster Hanne. Vi starter med at vælge, hvorvidt det er en eller to personer, der låner penge ud. I dette tilfælde er det kun Peter, der er långiver, hvorfor vi vælger, at det kun er én person, der yder lånet. Herefter oplyser vi navnene på parterne med Peter som långiver og Hanne som låntager. På næste fane skal vi oplyse, hvor mange penge, der bliver lånt ud. I dette eksempel låner Peter 50.000 kroner til hans søster Hanne. Du skal herefter vælge, hvornår lånet bliver udbetalt. I dette tilfælde vælger vi, at lånet udbetales 1. september 2016. Under fanen renter skal vi vælge, om lånet skal forrentes eller ej. Hvis vi vælger, at der skal være renter, skal vi oplyse, hvad rentesatsen skal være for lånet. I dette tilfælde vælger vi, at lånet skal være rentefrit, da det er til Peters søster. Du skal også tage stilling til, hvordan lånet skal tilbagebetales. Du kan vælge imellem, at lånet tilbagebetales med afdrag, samlet på en bestemt dato, eller når långiver giver besked om det. Hvis du vælger afdrag, skal du oplyse, hvor store afdragene skal være, hvor ofte de skal betales og andre relevante oplysninger. I dette tilfælde vælger vi, at Hanne skal tilbagebetale lånet til Peter den 1. september 2017. Her skal du oplyse, om långiver, altså Peter i dette tilfælde, skal kunne opsige lånet. Vi vælger, at Peter ikke skal kunne opsige lånet før tid. Låntager, altså Hanne i dette tilfælde, vil altid kunne opsige låneaftalen ved at betale lånet, inklusive alle eventuelle renter, tilbage til Peter. Til sidst skal du give alle de relevante oplysninger for låneaftalens parter, så der ikke opstår tvivl om, hvem aftalen vedrører. Du er nu besvaret alle spørgsmålene og er klar til at lægge din låneaftale i kurven til betaling. I kurven kan du se, hvilke dokumenter du har købt, samt prisen på dem. Du trykker herefter videre til kundeoplysninger. Under kundeoplysninger kan du logge ind, hvis du tidligere har købt et dokument og derfor eksisterende bruger. Hvis det er første gang, du køber et dokument hos LegalDesk, udfylder du kundeoplysningerne under ny bruger og trykker videre. Du skal herefter indtaste dine kreditkortoplysninger og trykke gennemfør betaling. Når betalingen er gennemført, vil du komme til kvitteringssiden. Du kan herefter trykke på knappen til mine dokumenter for at finde dit dokument. I mine dokumenter vil du kunne klikke på din låneaftale, hvorefter den bliver downloadet som en PDF-fil. Du vil altid have adgang til dine dokumenter under mine dokumenter. Sådan laver du nemt en låneaftale med LegalDesk.